Vi snakker med John Spil Larsen, træner for Slagelse FH. Vi har lige mødt HC Odense og tabt med 2. Hvad vil du sige til den her kamp, vi lige har leveret? Og jeg synes jo, at vi spiller de første 45 minutter, det var en fantastisk håndboldkamp. Vi gør sgu alle de ting, som vi aftaler, og jeg synes, vi har godt styr på det, og laver nogle fantastiske mål, og fantastisk forsvar. Jeg synes, at vi spiller som Camille Andersen, vi gør det rigtig flot i forsvaret. Julie Michel gør det flot, og for første gang i lang tid, for vi faktisk sørger for, at de får scoret udvendigt på vores to års store ros, og så går vi tør for kræfter, og så har Odense alt for mange gode spillere til, at vi kan holde den svære, men meget godt tilfreds med vores første 45 minutter. Yep. Og nu står den så på et par svære opgaver på hjemmebane mod ja, først Esbjerg og så FC Midtjylland. Hvad vil du tage videre med herfra til de kampe? Nå, jeg synes, det er helt klart, at vi tager de første 45 minutter videre, og så må vi jo prøve at se, hvordan vi jo får luft til 15 minutter mere. Og det er jo sådan, det er. Nu kommer Tina tilbage, og Pernille også ved at være klar. Så vi må spille med de spillere, vi har, og så må vi se, om vi ikke kan overraske et eller andet sted. Ja, jeg vil sige mange tak.